Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til en af de første flyttevlogs. Det vi skal nu, det er, at jeg skal ud til lejligheden, fordi vi er så småt begyndt at arbejde på renoveringen. Jeg har et møde med en af mine kammerater, som er tømmer, og så skal vi lige finde ud af, hvad der skal ske, fordi vi skal tage nogle mål omkring de forskellige ting, og vi skal have lavet nogle ting om, f.eks. badeværelse skal laves om. Vi skal også have lavet walk-in closet, og så skal vi lige finde ud af, hvad der skal ske i forhold til tapet og maling og alt det der, men vi skal have som EBS og sådan noget der. Mange fra, vi skal også flytte skabet i dag, så ja, jeg ved ikke lige, hvordan de her vlogs bliver, om vi optager dem over flere dage, smelter den sammen i en video, og så bliver dem sådan lidt hen ad vejen, eller hvordan vi gør. Men ja, jeg finder ud af det. I hvert fald, jeg skal til lejligheden nu, så ses bare derhen. Alright, I har nok set, hvordan lejligheden ser ud, men I kan se herinde på værelset. Så er vi i gang med, at det skal gøre det skilles af, og så skal det skilles ud. Og vi har faktisk fundet ud af, at de har ikke slibet gulvene sådan inde bagved, det skulle have til, at de har fået skabet. Og så herinde tror jeg, at vi ender med at lave, som sagt, vi ender nok med at lave det her til walk-in closet. Men det jeg tror faktisk, vi gør, fordi det var lidt smartere. Jeg lige går på trappen. Det er lidt højt op, mand. Jeg er dårlig form under corona. Det er derfor. Når Fitness åbner igen, så er jeg fandme klar. Jeg tror, vi lukker det her af, så vi sætter en mur hertil, som sagt. Og så tror jeg faktisk, vi gør sådan lidt af indgangen. Den er herinde. Det var sådan lidt idé om, det skulle være udefra, eller om det skulle være herinde fra. Problemet bare, at jeg kunne ikke have på sengen på en bestemt måde, hvis der var en indgang her. Så laver vi nok en indgang der. Og så sætter jeg så sengen langs her. Og så vil jeg så have mit, fordi jeg vidste ikke helt, om mit 55 tommer TV det kunne være i det her hjørne her. Men desto mere jeg kigger på det, desto sådan, desto bredere er det egentlig. Så vi skal også lige have målt op på, hvor bredt det er, for så kan det godt stå et 55 tommer TV her. Det er jo de der aflange IKEA-reoler, der kunne godt lige stå sådan, hvor der lige er to etager af dem. Så det er det, der skal ske ind på værelset. Og så ude i køkkenet har vi også, det gjorde vi lige i går, så har vi lige fået gjort rent en gang. Så vi har fået tømt køleskabet og gjort det rent, og vi har lige taget en våd klud med noget knofedt og så lige kørt hele vejen rundt om. Så det skal også være klar. Så køkkenet her er egentlig sådan gjort rent, så skal vi selvfølgelig spare lidt alt det der. Men jeg skal lige ned og hjælpe min far med at få nogle ting op, fordi at vi lige skal have gjort klar, til vi kan få skabet ned i traileren. Så gutter, jeg har været nogle kammerater forbi og vurdere. Jeg har haft nogle tømmer forbi og sådan noget der, og de har bare lige sagt sådan, vi har haft samtale lidt omkring, hvad de kunne fikse og hvad der skulle laves sådan noget der. Så det vi sådan første omgang lige har skrevet ned for til det, der skal laves, det er, at vi har lavet en lille. Lige nu har jeg skrevet en maler, tømmer, murer og VVS'er. Er der mere, vi skal have fat i så? Det er ligesom det fagpersoner, vi skal have. Så det er dem, vi mangler lige nu. Tømmer har vi. Maler skal have skaffet. Murer skal have skaffet. Og en VVS'er skal have skaffet. Jeg ved ikke, om det er relevant i forhold til, at I ser med. Om I kender nogen i Nordjylland, der kan lave det eller whatever. Det kan være, vi har fundet det til den tid, hvor video kommer op. Vi er ud af. Forhåbentlig har vi fundet nogen. Men det, vi skal have lavet, det er, jeg har lavet en liste her. Vi skal lave terrassegulv, fordi ude på terrassen, der er sjovt nok bare sådan noget beton. Det skal så lige lappes over. Det skulle være meget let at lave. Det er jo bare nogle, kan man sige, nogle paneler, man sætter ned. Selvfølgelig ikke sådan drikke helt vildt meget, så det er nogle paneler, man lige får lagt, og så måske noget underlag nedunder. Så skal der laves lister alle rum på de lister, der sådan er hernede, hvis I ikke ved, hvad en liste er. Så er det de her små kanter, der er i forbundet væggen. De skal laves, fordi de er sådan lidt nedslidte, og de har været malet en masse gange, og jeg tror ikke, det kan ikke betale sig at slippe ned, så de skal bare laves. Det er heller ikke så dyrt at lave dem, så det kan man sgu godt få lavet til at starte med. Nu hvor man allerede er i gang med at fikse det hele, og man skal have lavet gulv og sådan noget. Så skal der laves en let væg imellem den her åbning, der er mellem det er jo to stuer det her, men jeg skal have gaming-rum. Den væg her, den skal isoleres, den skal ikke isoleres, men den skal laves. Og så skal der så være noget gips eller når vi sætter et skelet op, og så laver vi sådan en gipsvæg med nogle plader indunder, som man ligesom godt stadig kan banke ned i, men så den også stadig er let at rive ned igen, fordi det skal ikke være, hvad kan man sige, hvis jeg skal lege noget, der er nogen, der gerne vil have en stue derinde, jamen så kan man ligesom nemt rive den ned, og så koster den der ikke særlig meget at lave. Og så skal laves en isolering af væggen. Der er jo den væg herinde i stuen, den der derinde. Der er nemlig et problem med fugt hen over hjørnet, som vi skal have lavet, fordi der skal en akustikvæg ind foran, så det får vi lavet nu, i stedet for at det skal laves, når vi får lavet en masse ting, inden vi flytter ind, så det ligesom bare bliver lavet, kan man sige. Så laver vi en kæmpe renovering, før der kommer møbler ind. Så skal tapet af alle væg. Der er lige nu tapet på de fleste væg. Det skal rives ned, og så skal der så laves en lidt finere væg, og så skal der også lægges nogle kabler ind, men det kommer vi til. Men tapetet skal væk, og så skal der laves en lidt finere væg, for det her det er sådan lidt gammeldags, lidt træls at se på. Så skal der væg og en åbning ind til walk-in, fordi vi har besluttet os for, at vi har et walk-in-klodset her, som min far står og skruer i, fordi det skal så lægges ned. Så skal der så laves en væg cirka herude til, som sagt, jeg også sagde tidligere i videoen. Og så laver vi så en åbning her, og nu har vi fået skabet ud. Så skal der laves en åbning der. Og så har vi ligesom et walk-in closet. Så det skal vi også have lavet, og så skal vi sjovt nok også igen lave en væg og sådan en åbning. Og så skal vi have et nyt badeværelse, fordi at det der er nu, det ser ikke så pænt ud, det er ikke så nice. Så vi gør det lidt større og smider en ny væg op og sådan noget der, og så får det lavet rigtig lækkert. Så skal der internetkabel i alle væg, fordi det er noget, jeg i hvert fald personligt selv gerne vil have, fordi det gør bare, at når man ser lejligheden til, eller når man viser den til en udlejer, eller viser til nogen, der skal købe den, så tænker jeg lige sådan i forhold til, det kan godt være, at der er mange, der er sket nogle nye ting, der er renoveret lidt, der er lavet lister, men bare sådan en små ting der, som for eksempel, der er nogle ethernet-stik i hvert rum, så ved en lejer eller en, der skal købe lejligheden godt, at den er
Det er der blevet tænkt på. Så det skal vi have lavet, og det er heller ikke særlig dyrt, fordi det er så snart man har tapetet nede, så hakker man bare et lille hul på cirka den her tykkelse her, hele vejen igennem, og så smider man et lille rør, hvor man så smider et internetstik ind i. Og det internetstik kan man jo så skifte ud selv, fordi hvis man så har kabel, der allerede går igennem, så binder man jo bare det nye kabel i den her ende her, og så trækker man jo så bare kablet ud, og så bliver det nye kabel hivet med ind. Så lægger man sådan nogle rør i stedet for, at det er sådan nogle permanente ledninger, man ikke rigtig kan rykke med. Fordi internetledninger, de skifter meget hurtigt. Ellers kan de gå i stykker. Men det skulle de ikke gøre, når de ligger inde i sådan en isolering der. Og så er der et væg til badeværelset, fordi vi stadig er lidt i gang med at finde ud af, at vi skal også snakke med en murer, en VVS, og hvad der er nok er smartest, og hvad der er muligt, fordi der er nogle ting, der skal rykkes. Men vi havde tænkt på, fordi til at starte med havde tænkt på at lave badeværelsesvæggen helt herover til. Men problemet var, at man har en dør her, så hvis at den skal laves helt herind til, så snart du åbner, så får du bare en dør lige i smasken. Det kan godt blive meget mærkeligt. Så det vi gør, det er, at vi laver cirka hertil, lige her hvor dørkarmen er måske, så vi har sådan en lille gang her, lige hvor dørkarmen er, så laver vi herhen til, og så udvider badeværelset, fordi så i stedet for at lade skab her, så vil der så kunne være en brugskabine lige her, og så kan man så gå ind. Og så toilettet tænker vi at stille hen over vinduet her, og så kan man så rykke en tørretumbler og vaskemaskine op den væg her. Radiatoren, den skal vi ikke bruge for, for der kommer gulvvarme og sådan noget der. Og så får man et større toilet, end det der er nu. Det må vi lige se, hvad der bliver muligt, men det er i hvert fald det der var tanken. Det tror jeg, det bliver f***ing fedt. Jeg tror også bare et, man kan sige, der er nogle toiletter, især i København og sådan noget, men også ude i Øgegaden i Aalborg. Det har man jo stort set også ude i Esby, for den sags skyld, men der er mange toiletter, hvor du har bruser nærmest hen over toilettet, og det er fordi, at man ikke har tænkt på særligt store toiletter før i tiden. Det er lidt mere moderne, at man har et stort toilet, fordi man sidder så lang tid ude med mobilen, så det må gerne være et stort rum faktisk. Et væg til badeværelsen, så skal der trække strøm ind til walk-in, fordi der skal være nogle bots og sådan noget op i loftet og så videre, og der skal kunne tændes noget lys derinde. Så der skal også lige trækkes nogle kabler der. Det er sådan alt skal laves. Så skal der være en akustikvæg ind i stuen, det hjælper min kammerat med at få sat den op, og så få lavet en god pris på nogle vægge, og så skåret det til os med der. Det er egentlig ikke så svært igen, det skal bare igen være nogle paneler, ligesom på terrassen, som man kan tage af på. Og så skal badeværelset integreres med skabet, som jeg viste det før. Og så skal der så en væg, den væg, der er imellem entréen. I kan se her. Der er sådan en gipsvæg her nemlig, og jeg tænker, det er næsten mere smart, fordi der er slet ikke nogen point i den her væg, den er der. Så det er jo den her ned, for det er bare gipsen, ikke? Så den er bare lige lavet hul. Det er bare gift at gå lige igennem, så den river vi ned, fordi så får man en meget større, snart du kommer ind i døren, så har du bare en stor åben gang, som man ligesom kan gå igennem. Så ja, det er det, der er plan med lejligheden lige nu, og vi skal jo egentlig bare bruge næste uge på lige at få ringe rundt, og så finde ud af, om vi kan finde en VVS'er maler, som er klar på den opgave. Det kan egentlig også godt være, at jeg skulle smide den her video ud, og så kunne man så få nogle af jer derude, der måske har en far eller en mor, der har et malerfirma eller et eller andet i den stil. Det må jeg lige finde ud af. Men det er planen, og det tænker jeg, det er en god slagplan for renovering her. Og i de her vlogs her, der vil jeg gerne vise jer processen der er. Især det her gamerum her, det vil jeg rigtig gerne vise jer forladet. Jeg vil gerne vise, når vi skal der akustikplader op, vi smider LED-lys op, vi trækker stik og sådan noget der. Alt så meget ligesom muligt, som jeg kan dokumentere og vise jer, som ikke er. Det kan også være lidt tapet noget, det er måske kedeligt at se, så det cutter vi ind til et halvt minuts segment i en eller anden vlog. Men jeg vil gerne vise jer så meget som muligt, og det håber jeg også, I er klar på at se. Og hvis I er det, så skriv det gerne i kommentarfeltet. Jeg er i hvert fald mega pump på at få lavet alt det her. Jeg kommer også til at streame noget af processen, så husk nu at tjekke min Twitch ud, Twitch.tv, også Jackstyle, fordi at jeg skal jo gerne streame og fikse lejligheden, kan man sige, under den samme tid, i stedet for at holde en måneds pause for YouTube og Twitch. Så jeg tænker, lave content med, at vi renoverer stedet, for det bliver også nice. Så igen, hvis der er nogen af jeres forældre eller whatever, som arbejder med det, vi mangler. Vi har en tømmer lige nu. Hvis nogen af jer, der bor i Nordjylland, som enten har noget malerfirma, murfirma, VVS, nogen der er rigtig gode til at lave toiletter og også har nogle gode idéer, så gerne kontakt mig. Gerne på Instagram for eksempel, i Instagram.dm. Så ja, det var alt her for nu. Jeg må lige se, om det her bliver til en vlog, eller hvad det gør, men ja, see you.